I dag er fravær meget omfattende på gymnasiet. Vi er i dag taget til Vestfyns Gymnasium for at se, hvor omfattende problemet egentlig er. Lærerne tjekker eleverne for fravær, men hvem tjekker egentlig lærerne? Det vil vi undersøge nu. Nej, desværre. Ved du, hvor Erik er? Nej. Undskyld mig. Ved du, hvor Erik er? Nej. Satans. På Vestfyns Gymnasium hedder fraværsinspektøren Erik Jorsan. Vi har prøvet at kontakte Erik for at få et interview med ham, men dette var ikke muligt. Så derfor vil vi nu udspørge nogle elever, om de ved, hvor Erik er. Lidt ikke. Overhovedet ikke. Nej. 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 Overhovedet ikke. Nej. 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 Det ved du ikke. Nej. Ved du, hvor Erik er? Nej, så det er... Jeg giver på den mig. Det lader simpelthen til, at Erik han ikke er nogen steder at finde, så vi vil undersøge sagen meget dybere.